tager det så ivrigt, Erik. Det haster vel ikke sådan med at blive gift? Haster? Ja, det er vel noget, jeg selv må bestemme. Jeg forstår som så godt, Erik. Hun endelig har fået en sød lille kæreste. Og det er hun ikke. Rigtig så sød. Nå, det synes Marie vist ikke. Jo, Erik, absolut. Så meget jeg kender hende fra den ene aften. Ja, hun kan jo ikke gøre for, at hendes bror er lidt rask på. Åh, sådan er jo de unge. Og I må jo også forstå, ikke sandt? Nu er jeg gået her. Jeg er snart 30. Og hvor godt vi så også har haft det sammen, vi tre, så... Jeg mener, jeg kan jo også længes efter for mit eget. En kone at leve for. Et barn. Åh ja, det vil da være yndigt. Vi skal få det rigtig så godt sammen. Ikke sandt, Marie? Jo, sikkert. Der er bare... Erik, er der noget, der trykker dig? Jeg synes, du er lidt ked af det. Og I forstår, jeg skal bruge nogle penge. Det er jo ikke billigere at gifte sig. Nej. Og jeg regner ud, under 1500 kroner kan jeg slet ikke klare mig. Det var rigtig nok mange penge. Ja, men der er også så meget udbetaling på møbler, husleje og brudekjole til Edith og andre ting. Og så har vi også talt om en lille bryllupsrejse. Ja, det løber selvfølgelig op. Bare vi dog kunne hjælpe dig, Erik. Ja, jeg ved ikke, Marie, vi kunne selvfølgelig sælge den obligation. Ja. Ja, det var altid også det, jeg så småt havde tænkt på om... Den obligation, som far var så stolt af. Åh ja, jeg husker endnu den dag, han kom hjem så lykkelig. Og sagde, nu er jeg blevet kapitalist, lille mor. Ja, og jeg har jo min lille pension. Og du har jo din sikre stilling, Marie. Ja, jeg vil selvfølgelig gerne være med til at hjælpe Erik. Men jeg synes bare... Den obligation, mor, det var jo rart, som en nødskilling, hvis vi skulle gå hen og blive syge, ikke? Jo, det er også sandt. Nej, obligationen skal ikke røres, så det skal jeg slet ikke tænke på mere. Nå, men nu stikker jeg af. Farvel, lille mor. Farvel, Erik. Farvel, Marie. Farvel, Erik. Hils Edith. Ja, tak, det skal jeg.